Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis og Wicked Toys. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Toys og Wicked Mantis crew. Hold da op, jeg må finde på et eller andet end bare det. Nå, lad os gå videre. Vi er i gang med anden del af Mighty Morphin Power Rangers. Faktisk cirka halvdelen af sæsonens, eller over halvdelen af sæsonens første sæson, hvor at vi møder Dragon Sword. Og den er rigtig, rigtig fed. Og jeg fik faktisk købt den her, eller selv min egen lompenge, da jeg var barn. Og det var rigtig fed. Problemet er nu, hvor jeg allerede har til halen, er desværre knækket. Den har ligget i kassen. Og det er lidt ærgerligt, noget jeg har brugt sekund lige, men det virker ikke, så ved I det. Ellers skulle den have siddet ved halen og kunne rukke og gøre lidt ved, men den er desværre knækket. Det kan være i fremtiden, at jeg skaffer en lidt nyere version. Så ja, som I kan se her, har den en fed detalje med i ansigtet her. Rykker lidt op her. Og rigtig, rigtig fed. Det er jo rigtig fed design. Som I kan godt se. Så, og der er batteri. Og der er, ja, der er klistermærker her. Grøn, sådan lidt grøn, lys, skinnende grøn og skinnende guld. Og grøn her. Og så kommer vi lidt længere ned her. Hvor vi kommer til brystkasset, hvor at vi ser også grøn her, og så er der nogle guldfarvet med en rød prik inden midten, og her bagved er der faktisk en knap, hvis man drejer på on, der er en on and off knap, så hvis man drejer på tænder på den, så giver den en lyd og lys. Rigtig, rigtig fed. Og så kan I se hænderne. Rigtig, rigtig fine. Der har været sådan nogle klistermærker med, hvor det ligner sådan nogle affyringspatroner-agtige. Det er grå og sådan lidt ting og sager. Og her på benene er der en fodprint af Dragon Sword logo. Og på siden, jeg har lige glemt, er der lyn logo med Power Rangers. Og grøn. Det er ikke helt akkurat i ligesom i serien. Så det er lidt anderledes. Ligesom her, det er også anderledes. De har gjort deres egen version. Og her står der M. Og ja, og her er der sådan nogle lidt sådan guldfarve med en lille rød prik. Og så her i bunden er der lyn. Med Power Rangers, det passer ikke helt, det der. Det plejer at være sådan en slags S eller Z under bunden. Og rigtig, rigtig fed. Og jeg kan ikke rigtig sige meget om det her, udover at armene kan bevæge sig sådan lidt op og ned. Eller i hvert fald kun ned, men det er på grund af transformationen. Og han kan bevæge lidt armene ud af, men det er også på grund af transformationen. Og så har vi hans finde i hovedet. Den kan bevæge op og ned. Men det er også på grund af transformationen. Og han kan bevæge munden, men ikke så meget, fordi den der er i vejen. Og hans ben kan han bevæge lidt op og ned, men på grund af det er lidt i vejen med det brystkasse. Og lidt tilbage, men på grund af halen. Jeg tror, jeg er i vejen, hvis jeg tog halen af, så kunne han bevæge. Lidt bedre, men han har også knæbevægelige. Så ja, rigtig fed. Vi sætter lige på igen. Så. Og det var faktisk det. Jeg synes, det er en rigtig fed sort. Dragon Sword
som den grønne Ranger har, og Tommy Oliver desværre er, som er Jason David Frank, er desværre gået bort. Det er jeg virkelig ked af at høre, da jeg fik nyhederne. Han var en stor mentor for os, i hvert fald for mig. Ham har jeg været vild med, og det er derfor, jeg altid har lavet Power Rangers. Eller i hvert fald lavet en film med den grønne Ranger, for han var min favorit. Så man ikke snakke mere om det. Og har vi også noget lyn, et klistermærke her med det grønne. Og der er der også på siden af halen. Men desværre som den her gået i stykker, kunne den her også, halen også roteres. Så kunne den hænge her, og så kunne den dreje rundt og lidt forskelligt. Og så sættes ind, og så kunne den her tages af og bruge sådan en skydemissil-agtig. Lidt ærgerligt, at den er knækket under. Den har ligget i kælderen og i kasser sammen med alt andet, så er det ligget i pres, så er den knækket med tiden. Men rigtig fed, og det er ikke det eneste, vi skal snakke om. Vi skal også snakke om, at den kan kombineres med de andre dinosaurs, så lad os gå i gang. Så har vi Dino Megazord og Dragon Sword samlet nu, og man kan se, at Dino Megazord er en tand højere end en Dragon Sword. Og jeg vil gerne lige spolere en lille ting til jer, inden vi går i gang. Jeg viser lige ud i hjørnet, hvad jeg har skaffet. Jeg har skaffet Zap Megazord, altså Asian Project. Megazorden, Dinosaur, og jeg ser rigtig frem til at både få skaffet Dinosaur'en og Dragon Sword. Og jeg har også hørt en lille fugl, som de er også i gang med at lave en Astro Megazord fra Power Rangers in Space. Det glæder mig også helt vildt meget til at få skaffet den. Det bliver lidt dyrere, men jeg har allerede skaffet Zap Megazorden. Project, Ascension Project i hvert fald. Det glæder jeg mig virkelig til. Så lad os rykke den her lige tilbage igen. Sådan. Så lad os gå i gang med transformationen. Så det vi gør her, vi folder skulderpladerne ned. Og dens ører tilbage. Så tager vi Dragon Sword og vender den om, tager halen af. Og så splitter vi den åben. Så tager vi armen ind. Så skal vi have fødderne ud til at have en position. Og så skal vi have løsnet den. Så der er en lille flap her. Så skal vi have kørt den der ind. Holder den her. Så tager vi fødderne ind sådan. Så går vi på den anden side. Løfter den her op. Holder på den. Og benene ind. Sådan får sådan en position, cirka. Så splitter vi den åben igen, og har den sådan her. Efter vi har åbnet den, så er der nogle sådan skulderhandler, skulderting, der gør sådan, det bliver stabilt, som skal foldes ud, og så er den klar til at sætte på Megazorden. Så sætter vi på her. Men også skal vi sætte halen på i venstre side, men på grund af min hale er knækket, så kan jeg ikke sætte den sammen fast. Så vi må gøre det uden, at den skal sidde fast herind.
Og så har vi Dragonsaws brystkasse, som skal sættes på, men den skal vende på hovedet. Vi skal lige have vippet den her tilbage, så den ikke rammer ind mod fødderne på Dragonsaw og sættes på her. Og her har vi så Mega Dragon Sword Mode. Og især i amerikansk serie er de her faktisk ikke med, så det er ikke helt akkurat i den amerikanske version. Det har de bare sådan her. I serien. Men i Super Sentai eller Silver Ranger, der har de faktisk, jeg tror, at de har i det her, og de bruger det ret jævnligt med de der modes. Så det er rigtig fedt. Og det er ikke det eneste modes der kan være. Så nu skal vi i gang med Dragon Sword i Battle Mode. Så har jeg taget komponenterne af, som vi ikke skal bruge. Og det er Tyrannosaurusen. Den kan stå op med publikum. Og Pterodactyl skal vi heller ikke bruge. Den lægger vi også ud til publikum. Og så har vi Sabertooth Tigeren og Triceratops fødderne. Og det eneste vi skal bruge, det er Dragon Sword. Og nu sætter jeg, og som I kan se, har han ikke forandret sig siden. Han er stadig i den position, og det er også sådan han skal være. Og det er at sætte ham ned i hans benene. Giver et ordentligt klik, tror jeg. Og så lukker vi hans arme, eller hans armplader. Og det gør vi sådan her. Og så lukker vi her. Så har vi Mastodons arme igen, og det fungerer på samme måde som vi gjorde på Dinosaurten. Den skal sidde imellem der ind i bagved og gøre det til en arm. Så det gør vi lige. Så har vi det sidste prikket over i'et, at vi skal vise ansigtet frem. Og det hiver med munden ned, eller tænderne, og tager den ned. Og her har vi Dragon Sword i en battle mode. Rigtig, rigtig fed. Og som man kan se, kromet plastik. Det er lidt slidt, fordi jeg har haft den i rigtig mange år. Og ansigtet, visoren. Og det er min yndlingsmode. Og bagpå ser det sådan her ud. Så ikke så meget forskel til det normale Mega Sword, udover at Dragon Sword er kommet på i stedet for. Men det er min yndlingsmode. Er kombinationen rigtig, rigtig fed. Ja, hvad sådan skal vi bruge den til? Den kom med i Dragon Sword pakket dengang. Ja, hvis man kombinerer med denne her og denne her. Desværre er halen gået i stykker. Jeg bliver nødt til at sige det. Jeg er lidt ærgerlig over det. Så kan det blive til et våben. Så lad os gøre det.
så har vi Dragon Sword in battle mode med hans våben. Rigtig, rigtig fed. Og vi skal lige have det her med som publikum. De skal heller ikke efterlades. Og det eneste, der efterlader, det eneste, der er tilbage, det er sværdet. Og skjoldet af mastodonten. Så ja. Og det var så faktisk det. De to kan kombineres. Men jeg er ked af at sige det. Vi er langt fra færdige. Langt, langt fra. Vi har måske en video mere. Vi kan lige gå til siden med jer. Og vi skal se, hvad vi skal snakke om. Og det vi skal se på er... Det er Titanus, den sidste sort i Mighty Morphin Power Rangers sæson 1 og halvdelen af anden sæson, inden de skifter Megazords igen. Rigtig, rigtig fed, og det glæder mig til at vise. Så ja, jeg vil sige tak fordi I så den her video, så husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Og som I ved, jeg er stor figursamler, både jeg køber og nogle jeg har derhjemme, som gamle og nye. Og det er så en af de gamle versioner jeg har, så jeg glæder mig til at vise, at der kommer en ny version af den. En lidt moderne version og en samleobjekts version. Så til vi ses igen. Hej hej folkens.